Hallo. Goddag, mit navn er major K.U.A. Hillingsø fra Forsvarets værnepligt og rekruttering i Værløse. Ja. Pedersen, jeg ringer til dem, fordi de har været på station inden for de sidste 2 måneder. Ja. Har de fulgt med i medierne omkring ændringen i bekendtgørelsen om frinummerpolitikken? Ja. Det, den går ud på, det er jo i korte træk, som de sikkert ved, at vi får for mange ind, der ikke er specielt egnet. Der er mange, der er overvægtige. Mange er svagelige, selvom de egentlig ikke er syge, og en del er simpelthen uintelligente. Og grunden til, at jeg ringer til dem, det er, på deres session, det scorede de jo faktisk helt pænt i det hele. Nå. Ja, IQ-prøven, den var også rimelig god, men ikke helt så god som de fysiske, men dog alligevel acceptabel. Okay. Frinummerordningen er som nævnt blevet ophævet. Det blev den med tilbagevirkende kraft allerede den 1.7.2002, så at de trak 30.571 af en i uden betydning. Okay. Jeg skal hermed gøre opmærksom på, at jeg har frie hænder til at trække på dem alligevel, hvis jeg finder det interessant for forsvaret. Nå. Og det er egentlig derfor, jeg ringer. Okay. Men hvordan kan du gøre det, når jeg får at vide, at jeg bare kan slippe? Den er blevet trukket tilbage. Det kan I da ikke bare gøre. Det kan vi faktisk godt. Du har jo ligesom gået og lagt planer for, hvad jeg skal i fremtiden udover, og det er ikke ligefrem min militær, det jeg har lagt planer for. Det er selvfølgelig beklageligt. Vi skal have en som værnepligtige i HOK, herrens operativ kommando. De skal ind til den 3. jyske brigade i Haderslev. Hvornår? Formålet med den samlede uddannelse er jo at uddanne soldaten til den primære funktion i mobiliseringsstyrken, og uddannelsestiden den varierer efter våbenarten og varierer normalt mellem 8 og 12 måneder. Og nu, Pedersen, på det her tidspunkt i samtalen, bliver jeg nødt til at gøre dem opmærksom på, at de er underlagt tavshedspligt, for jeg bliver nødt til at videregive fortrolige oplysninger nu. Er det forstået? Ja, ja, ja. Det er noget, jeg har fået lov til for at øge deres forståelse for, hvorfor det er nødvendigt at gå så langt. Okay. Som de måske har hørt, så bliver situationen i Irak jo mere og mere anspændt, og den offentlige opinion er ved at vende i NATO-landene, og især i Danmark, som følge af EU-formandskabet. Så vi er af forsvarsministeren blevet bedt om at mobilisere en større enhed, der kan bistå de engelske og amerikanske styrker i en kommende landgang i Irak. Ved du hvad? Jeg skal sgu ikke i krig. Det her angreb det kommer til at finde sted i begyndelsen af januar, hvorfor den almindelige uddannelse vil blive forceret en hel del hurtigere end normalt. Så jeg forventer faktisk, at de kan være klar til at påbegynde uddannelsen mandag morgen kl. 05.00 på kasernen i Haderslev. På mandag? Ja. Vil du lige snakke med min mester? Jeg er altså ligesom min lærer. Der er ting, som vejer tungere, og heriblandt altså også national sikkerhed. Ja, står der personer i nærheden af dem nu, Pedersen? Ja, ikke lige. Det er en 10 meter imellem. Jeg vil gerne lige minde om det med tavsepligt. Måske skal jeg lige trække en lille smule væk fra den nu. Jeg står med dig et lille værk. Hvilken type telefon taler de i? Det er en Nokia. En Nokia? Ja. Det er jeg faktisk ikke meget for. Vi er mange i forsvaret, der mistænker Finland for at have en alliance med Irak. Hvilket teleselskab benytter de? Debitel. Debitel, okay. Det er jo værd, hvis det var Telia. Vi kan sgu ikke stole på de skide svenskere. Okay. Men altså, jeg vil endnu engang pointere, at det er sammenlignet med landsforræderi, hvis ikke de overholder tavshedspligten, og hvis ikke de møder op på kasernen i Haderslev på mandag kl. 05.00. Hvad så, hvis jeg ikke møder op, fordi jeg skal på arbejde på mandag? De skal ikke på arbejde på mandag. De skal ikke på arbejde de næste 9 måneder. Hvad så med min læreplads? Den må vi forvente at kunne få noget forståelse fra deres arbejdsgiver, at de kan have den læreplads tilbage, når de vender hjem fra Irak. Ja, så går der lige hjem fra Irak. Kan jeg ikke? Nej, det kan de altså ikke. Hvis ikke de møder op kl. 05.00, så vil de blive hentet kl. 06.00 af 2 MP'er på deres bogpæl. Jeg synes, det virker lidt mærkeligt, at de bare kan gøre det. De skal igennem en intensiv træning, inden de i begyndelsen af januar skal indsættes som en del af de danske landstyrker i Irak. Hvad vil du snakke med min mester, eller hvad? De er myndige, er de? Jo. Hvad skulle jeg så tale med deres mester om? Ja. Deres mester, han kender jo heller ikke Niels. Hvem fanden er du? Jeg hedder Palle Bo. Nej, det er løgn. Hvad var det, du så sagde? Jeg skal sgu ikke i krig. Det skal jeg i hvert fald heller ikke. Det er løgn. Lige om et øjeblik kan du høre, hvad morgendagens telefonjoke kommer til at gå ud på. Men inden da skal jeg lige minde om, at telefonjoke-podcasten er gjort mulig af en sponsor, der hedder Hotels25.dk. Det er en hjemmeside, der kan hjælpe dig med at finde de billigste og skarpeste priser på hotelværelser rundt omkring i verden. Det er nemlig sådan, at præcis det samme værelse, det kan koste forskelligt fra den ene hotelsøgeside til den anden. Og Hotels 25, det går ind og søger på en lang række af de helt store hotelsøgesider på én gang. Det er meget simpelt og et rigtig godt produkt, som jeg varmt kan anbefale. Hotels25.dk. Gælder købeloven ikke for frisører? Altså, det kan man ikke holde for. Hvad er det for noget farvelade, I bruger? Vi har flere forskellige ting. Jeg ved ikke, hvad der er blevet brugt. Det er ikke mig, der har lavet det der. Men altså, det var sådan en
en voksenfilm, hun skulle være med i. Lyt med i morgen.